Hej, og vi laver også nogle forskellige challenges. Jeg laver ikke så slemt, men det var sjovt. Jeg skal prøve at spise et stykke råbrød på 1 minut. Og jeg skal spise en spisefuld kanel. Og spise sådan, det er sådan hvidløgsføde. En af de der hvidløg, fordi der er nogen, de smager meget godt. Og jeg skal tage shotglas med olie og saften syltet agurkesaft. Shot. Hvad starter du? Det er så tid her. Så jeg tager tid her. Hvad er det for noget tid? Hvor lang tid skal jeg egentlig gøre det på? Hvorfor stiller du bare spørgsmål? Så tager du ned. Okay, tælle. Så er vi i gang. Kom så, spis. Er det lidt tørt? Kom nu. Jeg hælder også på. 50, der er gået 10 sekunder. Kom. Men du skal jo meget større, det er du slet ikke på kofferbrød. Ad nu. Jeg synes, det er fucking svært, at du kan ikke selv gøre det. 40 sekunder. Jeg er jo slut noget nu. Tilbage. Det er fucking svært. Fuck, du spoler. Se. Hold nu kæft, hvor det gør. Det skal godt gå 30 sekunder. Det kan man sgu ikke engang. 30 sekunder tilbage. Ej, 26. Kom nu, ad det. Ad det, det der. Kom nu. Okay, der er 10 sekunder tilbage, det ser ikke ud til, at jeg kan gøre det. Kom nu, Manu, du kan sagtens også muligt der. 3, 1. Han nåede det ikke. Ja, okay, Manu, du klarede ikke de her challenge. Lige så løb han kunne ikke gøre det. Nej, Okay, Manu, Emil, så din tur. Så, hvad kan skal jeg så? Har du tid på? Du skal jo nok. Tid på. Jo, den her skal du have tid på. Hvad for en starter? Så jeg skal have en spise kanel. Jeg bør ikke tid på, jeg skal bare se, om jeg kan det. Ej, det var fucking så, jeg tror, det nu. Det går det. Vi venter bare med at skylle ud og sådan noget tilbage efter. Ej, det lugter allerede. Fuck, jeg kan ikke det. Det var bare kanel. Husk nu, du skal prøve at slutte ligesom. Ej, vi skal ikke puste ud på hinanden. Nej, det var ligesom Oliver Frøjter. Det er ikke fint. Ligesom i vores anden video. Ja, det er så fint. Ja, der er masser. Det ligner ikke måske så meget, men der er rigtig meget. Ja, og der er ikke tid på i den her challenge. Nej, der skal Det er egentlig bare for at prøve det. Prøv at se, så slut det. Ikke så så du med det samme. Prøv så. Nu vi tæller I ned. 3, 2, 1 nu. 2, 1 nu. Ja. Good luck. Slut den. Prøv lige synk. Må lige sætte det så selv. Prøv at synk. Ej, slut det nu, Ami. Du må ikke drikke noget. Hold dig væk fra vandhænderne. Jeg vil prøve lige at vise din mund. Jeg vil. Satan. Der. Ej, lad være, bare lad ham gøre det. Fuck. Jeg har som sagt faktisk ikke godt. She is on fire. Okay, Magnus skal også lige gøre det. Jeg skal lige imponere jer derude, ikke? Fuck, det er umuligt. Husk at abonnere på os, fordi vi er sygt seje alle sammen, ikke også? Jeg gør det slut. Fuck, du er dårlig. Nå, men du skal tage din hvidløg. Tager du ikke det? Så tager jeg det. Hold lidt, hold lidt. Nej, jeg tager den. Og nu er vi så gider at flytte dig. Okay. Fuck, du har... Okay. Hvad sker der der? Okay, så tager vi den her frem. Så skal du tage den. Ja, når du tager en af de shots, så tager vi... Men der stemmer din hjerne, og så prøver den. Jeg skal lige den kode. Vi tager tid på din. Jeg skal tage det. Nu tager du en af mine, og så tager jeg min. Nå, skal jeg tage den? Ja, okay. Så nu... Hvad for en start med? Ja, det der. Det er syltede agurker. Det der vand kan lide. Syltede agurkevand. Så det her, det skal jeg så til. Så der er ikke tid på. Nej, der er det. Må jeg se det? Må jeg se det? Lidt klump.
Ja, han skal også gøre det. Jeg skal sgu også gøre det, men fuck dig. Fucking dyr, men du skal ikke tage man ved det. Prøv at på slide først. Se lige. Der er lidt klamhed. Vi ser lige, hvordan det sidder helt til sidst også. Ja. Sammen bytte. Cheese. Slut det. Fuck, så sejler. Slut det. Kom nu, slut det. Det var virkelig. Slut det. Seriøst, du skal ikke spille. Nej, slut det. Seriøst. Slut det. Nej, for satan. Satan, Jeppe. Fuck, det smager klamt, det der agurk. Det var der ikke nogen, der kunne. Ej, skal jeg ikke også bare lige gøre det for sjov? Jo. Skal jeg ikke lige vise jer, at man sagtens skal? Jo. Ja, jeg gør det også bare lige. Du er klam, hvis du gør det. Lugter. Skal jeg ikke også bare lige æde med dem der? Jeg synes, det smager klamt. Fy foran, de vil. Ja, de kunne ikke finde ud af, at jeg kan godt. Ja, det er ikke godt. Ja, du kunne da også rigtig meget, jo. Jeg gjorde det sgu da. Ja, hold din kæft. Hold, hvad fanden snakker du om? Det var en joke, Emilie. Du skal ikke blive sur på åben kamera. Fuck. Han er lidt sur engang. Nå, jamen, så må jeg tage olie. Jeg gjorde det bare nu. Der er slet ikke smager lort. Må jeg spise en chili? Nå, ja. Jeg skal bare lige på i. Nå. Jeg tager lidt i posen igen. Fuck, det smager klamt nu. Prøv at se det. Og nu skal jeg bare drikke olie. Det har jeg sgu fortalt. Jeg tror, jeg ved, den er slem egentlig. Er det ikke sådan, der er slimen der? Jo, tror jeg. Kom så. Det hele. Det bliver svært, så tror jeg. Det ved jeg lidt. Ej, du må ikke spille ud, så... Du må ikke spille ud. Hvad laver du? Det må jeg ikke. Ej, jeg synes, jeg fik fandme bræt fornemmelse der, mand. Hvor fanden? Ja, men du fik noget i en pose, kan jeg også skære i den. Jeg skærer det. Rører det virkelig helt på en gang. Og der var 3 eller sådan noget. Jeg må ikke, hvis jeg tager sådan et stykke af det. Okay, så nu skal jeg spise det her hvidløg. Hvor er det hjemme? Nu var det lige ham. Okay, men kom så. Nej, vent, tid. Kom nu. Jo, kom så. Nej, jeg skal ikke have tid, jeg skal bare prøve det. Ja, så. Okay, Kom så. Bare spis det. Bare kom så, Amy. Tag det hele ind. Nå, men det der er vi. Amy, spil det ud, hvis du ikke kan. Men jeg ved ikke, skal jeg ikke det? Jo. Jeg skal ikke bare spille det. Nej, tag det med, så ved jeg. Og du skal ikke bare spise det sammen. Du spoler også lige det, eller sådan. Øj, Men kom nu seriøst. Ikke bare, du må tage det stærkt, men ikke så, ligesom chili hjemme, bare. Tyk. Øj, fyr! Fuck, det sikker også her. Fuck! Hvis jeg skærer ud, så lægger den posen i. Så er det hele før. Hvad? Det er budet i det. Ej, så skærer jeg, og så skærer jeg. Der var det. Og nu sådan tager lidt chili. Som jeg. Jo, du skal. Spis det hele. Hvad du ved? Han spiser det. Det er rigtig stærkt chili, det der. Det vil jeg gå for. Mælk! Mere. Spis det nu. Chili det. Slug, kom så, mamma. Nå. Ja. Det var slut for den video. Husk at like, subscribe. Og komme med nogle idéer til videoer. Og nu får I lige lov til at se vasken, som det endelige resultat af det. Så har vi så de rugbrød, chili, olie, hvad fanden er der ellers? Hvidløg. Sådan lidt. Sjovt, det er sådan en klamt her også. Ja. Men tak for i dag. Eller denne video, ja.